Ja, jeg vil gerne vise, hvordan man arbejder med fladejern. Og det jeg gerne først og fremmest lige vil, det er, at jeg vil komme nogle silkedrops i, som gør det, at man beskytter håret mod varmen. Og det der er rigtig godt ved de her dråber, det er, varmebeskyttelse, så man kan komme dem direkte, komme varmen direkte på, og det giver rigtig fin glans i længden også. Og selvom det ryger en lille smule, det betyder ingenting. Det er stadig lige meget, fordi det beskytter varmebeskyttende. Der er også en anden ting, når man bruger en fladejern, så kan jeg egentlig hellere kalde det et stylerjern, fordi man både kan glatte med det, og man kan glatte, og man kan krølle, og man kan også løfte i hovedbunden. Så jeg vil sige, at det egner sig til alle typer. Og som I kan se her, så kommer der rigtig meget glans i. Og i virkeligheden, når man glatter det, så stryger det håret. Den her måde får man det helt blanke frem i håret, og der er jo sjældent nogle hår, der er blanke i sig selv, så kan man være sikker på, at de fleste af de hår, man ser rigtig blanke og glatte, det er, fordi man har fladet dem. Sådan. Det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg begynder at krølle dem, så I også kan se, hvordan jeg krøller. Og det vil jeg gøre med saltvand, den er nemlig rigtig god til det, og det kan man igen spraye direkte på, og så komme varme på, da der er varmebeskyttelse i. Små passere. Selvfølgelig er det efter, hvad det er, man gerne vil have. Man kan også prøve det mindre. Så skal man bare tage mindre stykker hår. Vores fladejernspris er 900 kroner for det her fladejern, som jeg synes er en rigtig god pris, og som jeg altid siger, at hver kvinde bør have et fladejern i sit badeværelse.
hvordan vil jeg gøre, så man ligesom arbejder en lille smule med det på den her måde. Lidt afslappet. Og så vil jeg komme lidt soft hairspray eller strong hairspray. Bare sådan lige så der er